Du har fået lavet dit ansigt. Læber. Røven er også din egen. Kindben. Jeg er ude i at sige, at du ikke har fået lavet en skid. Man kan altså også godt få lavet tissemand. Spørgsmålet er, om den er naturlig, eller om den er lavet. Hvis du stiller dig på krydset her, og så kig den her vej. Er vi klar? Ja, mega klar. Ved du, hvad du skal i dag? Nej. Du skal gætte, hvad for nogle kosmetiske indgreb forskellige personer har fået lavet. Det er sgu da fedt. Det er jeg totalt god til. Altså, jeg har så rimelig meget keeping up med det Kardashian, så jeg føler, jeg er rimelig godt rustet. Hej. Hej. Og velkommen til. Jeg tænker jo bare med det samme, at du er natural, og nu prøver vi bare at blive snydt. Kan jeg få dig til at prøve at løfte din øjenbryn? Ikke noget botox i panden i hvert fald. Må vi se din numse? Ja. Det er ikke noget. Den har du selv lavet. Tænker I, han har fået lavet noget i hovedet? Jeg tænker, hans hårgrænse. Jeg tænker, han har taget for meget tøj jeg på. Også, skal... Du lige med dine ører, jeg kigger på lidt her. Kunne det ikke godt... Nej. Jeg tænker på, at du har fået lavet en fedtsugning, og du har fået lavet en opstramning. Efter et større vægttab. For 9 år siden, så fik jeg lagt ørerne ind. Hvad fanden var det, jeg sagde? Og dengang de var mere flyvende, så var der nogen, der poppede sådan, har du 11 ører, sådan nogle små ting, og det er lidt ligesom at have sådan en bums i panden. Ja, klar. At det er bare noget, hvor man hele tiden tænker sådan, kan andre folk se det? Gør det mig til en bedre person? Nej. Gør det mig til at hvile mere i mig selv? Ja, det tror jeg vel nok, det gør. Sådan i forhold til sådan ladies og sådan nogle ting der? Ladies, ja. Altså, kunne du mærke et boost der? Altså, kunne hun knække? Nej. Jeg hedder Oliver. Du er mega smuk. Ja. Tak. Han har en virkelig fremhævende hage. Men det er natur. Jeg tror, du har fået lavet dine kindben. Og så tror jeg, at du har fået noget botox i panden. Vil du rynke? Ja. Jeg har fået lavet 7 kosmetiske indgreb. 7? Må jeg lige se din hage igen? Og kæft, hvor står han snor lige i ansigtet mig. Jeg har fået lavet mine kindben. Yes. Og min næse. Min hage. Min kævelinje. Botox her. Og så har jeg fået fatbønner. Ja. Og så har jeg fået botox i panden. Jeg har ikke altid stået så snorlig, som du siger. Møder du meget modstand fra det egentlig? Ja, det gør jeg. Jeg kommer fra en lille by i Jylland, så det er det ikke ret normalt, og jeg er 20 år gammel, og det er meget ung. Hej så. Hej. Meget velpløjet hud. Ja, meget velpløjet. Prøv at gøre sådan en øjenbryn. Han har fået botox i hovedet. Nej. Der er da ikke en rynke. I må godt komme tættere på, hvis det er. Nej, det må vi ikke. Men jeg vil meget gerne. Måske er han bare meget ung, altså. Hvor gammel er du? 32. Du har fået lavet dit ansigt. Men tjek lige den her yderst flotte hårkant, vi har her. Meget lige. Altså, hvis du ikke har fået lavet din næse, har du i hvert fald en meget flot næse. Jeg har fået foretaget et indgreb. 100 pd i panden. Det er det ikke. Carlos, du har fået lavet din næse. Det har jeg heller ikke. Det er dine øjne. Det er heller ikke rigtigt. Er det din kindben? Det er heller ikke min kindben. Det er what the f***? Jeg har fået fjernet et modermærke under højre øje. Det skjuler de fandme godt. Jeg synes jo alle er blevet, at det ikke var en del af min identitet. Inden for bandemiljøet, der siger man, at man har begået drab, hvis man har en tatovering under øjet. Det har jeg faktisk hørt nogle gange også, fordi at folk det typisk skyder mig til at være en hård fyr. Så det var også en af grundene til, at jeg fik det fjernet. Hej. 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 Flotte øjne. Tak. Spørgsmålet er, om jeg har fået gjort noget ved dem, ikke? De der smukke læber har fået lidt ekstra smuk. Vil du trække de hår væk? De der genben der. For hendes næse er naturlig. Den er godt nok perfekt, hva'? Jeg er faktisk ude i at sige, at jeg tror faktisk bare, hun er en stor naturlig dejlig skønhed. Går vi ikke med, at vi tror, at hun ikke har fået lavet så meget? Vil du ikke sige antal, hvor mange du har fået lavet? Lige nu er det 4 ting. Hvorfor er vi så dårlige? Jeg havde rettet det med læberne. Dem har jeg fået fyldt op 2-3 gange. Min hage er der fyldt lidt i. Min næse er blevet lavet. Og jeg har fået fyldt meget, meget lidt i panden. Jeg bliver til dels skræmt af, hvor fucking naturlige ting ser ud. Det gør, at jeg bliver glad for at kigge mig selv i spejlet om morgenen. Og fordi jeg kan, og jeg vil. Jamen, jeg har jo været elendig. Men det er jo også fordi, at man måske kun ser de der lidt mere overdrevede indgreb. Jeg tror, at sociale medier har en meget stor indflydelse på, hvordan vi ser os selv. Vi bliver hele tiden bombarderet af kropsidealer, og så bliver vi også påvirket til at synes, at vores kroppe måske ikke er så perfekte ligesom dem på billederne. Man skal gøre, hvad man føler for er rigtigt selv. Men nu har vi jo hørt igen og igen og igen og igen, at det er jo en mangel på selvtillid, der egentlig får folk til at gøre de her ting her. Det viser et eller andet sted, at der er nogle steder, vi skal have hanket op i.